Og igen skal vi ind på midterlinjen ride, lige på hånd, lige på skænkel. Det lykkedes et paradepunktet. Igen her en flot lige parade. Hesten står roligt både foran og venter til rytteren giver signalet. Kommer fint frem, lige frem, og rytteren sidder lidt til højre. Ja, sådan. Vi giver det 7. Så skal vi igen ud i middeltrav, så når vi se om det her. Hvordan det ser ud dengang. Det er et større svævningsmoment. Lille stødende takt. Lille urenhed bag til. Men det er nok lidt mere styrke. Jeg går ned på 6-tallet her. Facade bøje til venstre, vinklen 30 grader. Nu har hun lært det. Ja, her synes jeg også, at trav faktisk bliver bedre nu. Her vil jeg godt gå op i 7-tal. Og så har vi vold. Ja, måske lige stærkt nok og dykker lidt i nakken. Det vil bevare 6-tallet her, og så sidetrædesædet til venstre, rytteren med stadigvæk modsat sin hest, og har stadigvæk de samme problemer foran manglende bagfart med. Her vil jeg sige igen 4 rytterfejl. Så har vi øget igen, og hesten går lidt op foran i starten. Ja. Hvis man skal være lidt kritisk og tage den her slow motion, så er afskubbet i begge bagben ikke helt ens. Så vil give 6 for den her øvning her. Så har vi saden bøjet til højre, passende på vinklen. Ikke åbner den for meget, ikke bøjer den for meget. Der var samtidig lidt modstand foran. Gå ned på 5. Volte. Igen her lidt uro foran, lidt forbøjet til højre på 5. Sidetrædersaden til højre, som er helt klart rytterens bedste side. Ja. Vi lægger mærke til rytterens skænkel i sidetrædersaden, der lå lidt væk fra hesten. Jeg vil give